Når man får sådan en pakke hår her med posten fra Hairclips.dk, så er det jo vigtigt, at man får pakket den rigtig ud. Det vil sige, at der er 2 åbninger. Der er en oppe og en nede. Og det er altså vigtigt, at man åbner den op fra, hvor logoet sidder. Fordi at når man så tager den ud, så bliver det med hårene. Hvis du gør den anden vej, så vil det gå mod hårene, og så vil det simpelthen ske det, at det allerede er gået i gang med at filtre. Fordi vi ved, at fiberhår, det filtrer jo lidt nemmere, end hvis du har købt almindelig hår. Men dermed ikke sagt, at det kan holdes rigtig godt, fordi man skal bare sørge for at passe godt på det. Nu sidder det sådan her i pakken. Og så skal man ikke begynde sådan at flå det ud eller noget. Det man gør, man åbner den simpelthen lige så pænt her. Og tager håret ud. Så er vi nået så langt. Det er ikke alle pakker, man får, hvor der er sådan en elastik på her. Men det er der altså på denne her. Og så er der jo nok mange, der vil begynde at hive den af. Og allerede der er ulykken sket. Fordi det kan man simpelthen ikke gøre med held. Så det vi gør, det er, at vi tager en saks. Jeg finder lige en saks. Og så tager vi simpelthen lige ind under her. Jeg vil lige sørge for, at man ikke får hårene med, så vi får startet med at klippe den her. Men får lige klippet det over her. Og så er vi faktisk pakket ud her. Og nu er der altså ikke noget filter. Så er det så vigtigt her, at nedefra og stille og roligt opad. Hvis man starter heroppe, og man har gået med det, og der sidder nogle knuder, jamen så når man kommer hertil, så vil det knudre så meget, så man ikke kan komme længere, og så bliver man sur, og så river man det fra hinanden, og så synes man, det er noget rigtig skidt, man har fået. Men i virkeligheden, så har man bare ikke fået behandlet det rigtigt fra starten af. Og det er jo smadret ærgerligt, når man egentlig får et udmærket produkt, som man bare lige skal tænke lidt over, hvordan man bruger. Altså, når vi starter med at skal lægge vores fiberhår, så er det en rigtig god idé at starte med at tage de her trænser fra. Der ligger en her med 4, og lægger den på et bord, inden vi går i gang. Fordi når først vi går i gang, så har vi vores eget hår at passe på, og det vi sætter i at passe på, og det kan hurtigt blive noget rod, for når vi så taber en trænse, fordi vi ikke har fået lagt det, så går det galt igen. Altså forberedelse, det er en rigtig god ting. Nu ligger jeg sådan her. Der ligger nogle med 3 clips, og dem er der 2 stykker af. Og så er der 3 stykker med 2 clips. Lægger vi her klar. Og 2 stykker enkelt clips. Og så er vi faktisk klar til at begynde at lægge vores hår på. Og så vil jeg lige sige, en rigtig god måde at starte på, det er at starte nede fra bunden på baghovedet og lægge en 2'er. Opover lægge en 3'er. Og så bruge 4'eren fra øre til øre. Og så har vi de små og kan gøre godt med til siderne. Men vi er klar til at bruge vores hår nu. Og vi har stadigvæk nyt og fint hår, som ikke er blevet udlagt i udpakningen.